fedt. Vi laver en masse forskellige ting. Jeg synes, det er fedt at prøve en masse forskellige sportsgrene. 5, 6, 7, 8. Det er rigtig fedt, at vi kommer og så laver noget sammen og har et fællesskab omkring det. Og så også det med, at vi alle sammen går derfra med sved på panden og virkelig har ydet noget i timerne. Jamen, det er rigtig fedt. Nu er jeg ikke boldtypen, så at der var en fitnesslinje, det var vildt fedt, og vi kunne lave noget dans og styrketræning og noget forskelligt. Det var rigtig fedt. Jeg synes, det er rart, fordi jeg har aldrig været sådan rigtig god til boldspil, så jeg synes, det er rart, at jeg stadigvæk kan komme ud og røre mig, uden at det skal være med en bold i hånden. Jeg kan godt lide, når jeg kan mærke, at jeg har fået noget ud af træningen, så jeg synes, det er fedt, at man har lidt sved på panden, når man går derfra. Det er en mega god skole, og vi har et rigtig godt fællesskab. Det er rigtig, rigtig fedt. Det er det fedeste, jeg nogensinde har prøvet. Vi har et rigtig godt sammenhold, og alle kan snakke med hinanden. Det er en super god skole, og man har verdens bedste fællesskab. Og vi har det bare rigtig sjovt. Godt. Jeg synes, I har været mega gode. Giv lige jer selv en kæmpe hånd.